Det her det er den ultimative cykel, men skal den køre som den ultimative cykel, så se med her. Der har vi en nem, hurtig og billig løsning. Hej, det er Smeden fra Bikeshoppen. Jeg står her ved siden af en FJR 1300 Ultimate Edition. Og som så mange andre indsprøjtende cykler her i dag, så er den underlagt restriktioner i forhold til forurening og forbrug. Det kan gives udtryk i, at en motor føles tynget. Den er ikke så rolig i motorgangen. Den kan være grov i igangsætning og have en lidt hårdere deacceleration, end den ellers ville have, hvis den fik det brændstof, den gerne vil have. Og det gælder så også for den her motorcykel her. Løsningen er en boosterplug. Det som en boosterplug gør, den fortæller din ECU, motorstyringen, at det er koldt i luften. Når det er koldt i luften, så er der mere ilt, og der skal mere benzin til at forbrænde mere ilt. Så motorstyringen giver motoren 6% mere brændstof at gøre med, lige så snart du accelererer eller deaccelererer. Det er den her lille dims her. Det hedder en boosterplug. Det er en lille styreboks med et hundstik og et handstik og sin egen temperaturføler. Det du gør, det er, at du sætter den her på din atmosfæriske temperatursensor på motorcyklen, sætter den imellem stikkene. Boosterplug monteres let ved at afmontere din vindskærm og det forreste panel på din topkåbe, og derunder der befinder sig din temperatursensor. Det er blot at tage stikket ud og sætte boosterpluggen i, og så ellers samle motorcyklen igen. Det smarte ved en boosterplug, det er, at den passer til dig og din motorcykels hverdagsbehov. Om du så har en standard udtryksrør eller en aftermarket, sportsluftfilter eller standardluftfilter, den virker lige godt. Og det er en rigtig god måde at lige at få tweaked din motorcykel på til at bare at passe og kan køre ordentligt med den opstilling, du nu har, og føles behagelig at køre på. Det er ikke en effektoptimering eller sådan en, hvor du skal finde hver eneste lille hestekræfter og newtonmeter, eller den 10. sekund på banen. Det er ikke det, den kan. Der skal du jo enten flashe eller finde en anden form for brændstofstyring til løsningen. Men til alle os, der bare skal ud og køre på vejen i dagligdagen eller hverdagen eller på tur sammen med gutterne, der er det perfekt. Kunne du tænke dig at vide mere om sådan en boosterplug her, eller se om den passer til din motorcykel, så gå ind på bike-netshoppen.dk, der finder du ud af alt. Tak for det.